Hvad så Heat Boys? I dag vil vi lave en Bean Boozled video. Og vi har fundet en straf. Og straffen er, at man skal tygge på alle dem, man har spyttet ud i minimum et halvt minut. Og så bagefter skal man drikke sådan et glas remoulade. Så Sammen med dem, man har spyttet Ja, ud. sammen med dem, man har spyttet ud. Så vi vil bare starte med den første. Ja, og det er... Enten fersken eller bræk. Skål. 3, 2. Nå! Fuck noget pæt. Jeg tror bare, det er fersken. Jeg er ikke pik, tror jeg. Jeg fik værken. Er den god, Jule? Videre. Hundemad eller chokolademad. Ja, 3. Ja. Hvad lort, mand? Drenge, må jeg løbe sådan op. Hvis det nu var i stole lige, hvad så? Så skal vi begge to gøre det. Vi skal... Ja, remoulade. Okay. Så til rødden æg, eller... Rødne æg eller hvad det hedder. Butter popcorn. Det er den pisse lækker. Det der er begge i her, det er ulækkert. Fuck mit liv! Hvad er for drenge? Jeg fik det der klamt ord. Jeg fik rødden æg. Kan du slutte den? Og det var det. Fuck, den er dårlig. Okay, drenge, jeg tror faktisk ikke, der er nogen tab, for jeg er bare lige god tilbage nu. Ja, faktisk. 3. Men det, nej, hvad fuck er det her? Det her, det er snot eller saft. Mand! 3. Nå! Men... Fordi hvor det er snot, mand. Jeg er godt kæft. Prøv at tænke på, hvis der er en, der har pillet en busmand ind. Og så får du ned i jellybeanen. Okay, videre. Det kan ikke blive værre. Stinkende sok eller tutti frutti. Fuck mit liv. Jo! Og en grå en for en stinkende sokker, mand. Drenge, der er jo ikke nogen taber jo. Hvor fanden gjorde det ikke omvendt? Jeg har fået en blanding. Fuck, det er dårligt. Det er baby wipes eller kokosnød. Ja. Skål. Baby rice. Ja, Baby wipe. jeg elsker det. Hvad fik du? Baby wipe, det var fucking godt. Okay. Som vi ser nu, så tror jeg ikke, der er nogen taber. Så vi laver den her challenge bagefter. Når vi tager de klamme. Vi tager alle de bræk, vi har tilbage. Ja, og dem skal vi kunne... Nej! Kan vi se det? Vi har 9 tilbage. Så er det bare. Men Vi havde kun 2 hver, ikke? vi skal have 4 hver. I bagkroppen. Men vi har stadig den her. Det er- er lime eller lyslødgræs. Det smager fucking godt. Lyslødgræs. Det er mine. Jeg vil hellere lime. Det er lidt vaskelig. Drenge, jeg synes, jeg spiller tandpasta ude. Er det tandpasta eller blåbær? Jeg vil gætte på, at begge to får tandpasta. Det er derfor tandpasta. Fuck med liv. Hvad fik du, Jule? Hvor er det tandpasta? Det gør jeg også. Jeg vil gerne blåbær. Hvem vil gerne blåbær? Det er tandpasta. Hvorfor kan du bruge det? Tænk, hvis der overhovedet... Findes der overhovedet blåbær, men... Ja, jeg fik... Fucking sur, mand. Okay. Som ser ud, så skal vi begge to have det der. Og men Altså, drenge, det ser altså sygt ud. Kan I så ikke lige tage 2 oveni også, så de får en blandet smag? det her, det bliver den værste smag nogensinde. Jeg skal finde alle dårlige. Hvor mange har... Ej, mand! Og så er der 2 runde æg der. Okay, og så tager vi fandme heller ikke mere. Nej, og vi må gerne spytte dem ud. Dem må vi gerne spytte ud. Men det tæller ikke. Men Det her. Nej, ja, drenge, skal vi ikke sige, hvor så mange bønner... Hvis den som spiller flest bønner ud. Nej, fordi vi har begge to ude. Men vi prøver at se, om vi kan lade være med at spille dem ud. Det her, det er for jer. Seere. Så 3, 2, Nej, skål. Jeg tager... skål. Skål. 3, 2. Nå! Smager det godt, ja?
Er det alle? Er det alle, der røg ud der? Kan du slutte der? Fuck, du klarer dem. Okay. Fuck, det er ulækkert. Vi vil fandme gerne have det sidste, så vi æder bare lige. Okay, vi tager lige det dårligt til siden. Og så over her. Ej, Nå, vi havde bare det gode nu. Altså, ikke flere tak. Jak, vil du smage hundefoden? Ja. Jeg kan godt til 100. Okay, Vil verden have en? Vil verden have en? Kom her. Ja. Fuck. 3, 2, nu. Fuck, man, det er fuld. Jeg kan ikke lide. YOLO. Så får hunden med. Der var en blåbær. Jeg skal Der var en gøre. lyslå græs. Og var en lime. Skal jeg tage snotten eller hvad? Ja, du kan godt lide snot, men du er fucking ulækker. Jeg hader sådan. Hvad Hvordan selv æder det? 3, 2. fandme sjov, jeg. Hej, Ossi! Ossi! Så. Det ser ud til. Fuck den. Hvad fuck er den sky? Det kan ikke så meget. Det er sgu da ordentligt. Vi gør det for jeres seere. Ikke noget, ikke mere! Ja, det er sgu da ikke en ting. Jeg kan fandme ikke lide remoulade. Ja, jeg tror det, jeg kan det, jeg. Tror du, jeg så spiser det til morgenmad, eller hvad? Okay. Dreng, prøv at... Okay, dreng, hvis I drikker, så prøv at tænke på, at det er en, der har tynd med. Ej, hvor er du sjov, Fransen. Tak, Jacob. Fuck, hvor er det ulækkert. Ej, ja, vi skal sgu også have alle de der. Dem her. Like, hvis jeg kan tit og ondt. Nej, det er den med en kaffe. Skal vi ikke have en ske? Hvor til hvad? Og tage det op. Vi skal sgu drikke det. Nej, det er jo ikke putte vand i. Oh, nu. Det lugter, mand! Skal vi putte vand i det der? Det kan vi gøre. Nej, drenge, I kan ikke sætte bønderne med. Den vil jeg spille ud. Nej, Frans. Like, hvis I liker, så er det fordi, at I synes, jeg er pisse lækker. For fuck's sake, jeg kan sgu ikke få det her af. Okay. Tak fordi I så med, og så ses vi bare næste gang. Jeg husker at subscribe og skrive kommentarer og alt det der, og give et like, og så ses vi bare næste gang. Husk at like, hvis jeg er lækker. Ja, så like jeg det. Så vi ses bare næste gang på Heat Boys kanalen. Hej.